Nu er vi indenfor i Sjølandsberg ved Knarred i Laholms Kommune. Cirka 85 km fra Helsingborg, 140 fra Malmø og en 7-8 km uden for Knarred by med gode indkøbsmuligheder. Her har vi sådan en lille tilbygget veranda og entré med trapper op til første sal. Elinstallationer, som er gået efter og skiftet her i omkring 2010. Der er sat automatmåler op. HFI-relæ er der også sat op. Og som sagt, nye svenske kontakter rundt om i huset. Og oliefyldte elradiatorer er der også. Så er der en trappe op til loftet, det tager vi lige til sidst. Der er ikke indrettet, men der kunne man godt indrette et par værelser, hvis man har brug for pladsen. Men huset er ellers ca. 85 kvadratmeter i stueplan. Og bygget i slutningen af 1800-tallet, er mit bedste gæt. Så kom vi ind i køkkenet. Det er nyt fra 2012. Gulvet er skiftet her, hvor der har været en vandskade, frostsprængning. Og det er vinyl på gulvet her, det er jo fornuftigt nok i køkkenet. Pænt IKEA-køkken med masser af skabsplads, keramisk elkomfur, ovn, vask og en opvaskemaskine. Oliefyldt elradiator som sagt, og en flot brændeovn. Det er en Anton H. Andersson i Laholm, der har lavet den. Med sjældne udskæringer, og der er en til af samme type, men en nordhammer inde i stuen, som vi ser på et øjeblik. Træpanel i loftet. Dobbeltglasruder i hele huset. Så kan vi ind i et lille soveværelse, eller hvad man nu bruger det til, kontor. Der er tæppe på gulvet, og der er sikkert flere lag vinyl og linoleum nedenunder, men der er tre til sidst, når man kommer hele vejen ned. Der er masonit i lofterne, som man lige kan pille ned og få komme ned til træloftet. Og her er der så en lille tilbygget knast, som man har bygget til på et eller andet tidspunkt. Og det er den her del, der er kælder nedenunder. Et lille kælderrum med en gamle bageovn og hylder og vandinstallation dernede. Det er der billeder af. Så er der en lille køkkenentré, kan vi kalde den for. Det kan godt være, at køkkenet har været her. Tilbygning oprindeligt, kunne man godt mistænke. Og så er der badeværelse herinde. Det er noget selvbyg noget, kan man sige. Det er rimelig okay, fungerer godt, men er ikke så kønt selvfølgelig. Det er lilla vinyl på væggene, og det er tydeligt at se, at det er en amatør, der har sat det op. Altså en, der har selv har lavet det. Men det er okay. Der er WC, der er elvarme, håndvask og en brusenische med bund i, sådan så man ikke behøver at være nervøs for, og menuen er 100% tæt, fordi der er god bund i der. Så det er funktionelt okay, men selvfølgelig ikke kosmetisk optimalt. Afløbet derimod er usikkert. Jeg tror, det er et ældre afløb, så man må regne med, at der skal laves et nyt afløb på et tidspunkt, men der er ikke noget foreliggende fra kommunen i dag, og det fungerer udmærket. Så indtil man hører noget, så kan man jo bare bruge det. Men et nyt afløb koster normalt mellem 50.000 og 75.000 svenske. Så kommer vi ind i stuen. Trægulv. Der er ældre gipsplader eller ja, i loftet. Dobbeltglasruder, som jeg sagde. Og der er den før omtalte Norahammer brændeovn. Skorsten og ildsteder blev renoveret og godkendt for en 5-6 år siden. Så det skulle være i orden. Godt, at man skal have en lille smule større plade foran, men det er så også det hele. Og så har vi to gode soveværelser her. Der mangler lige en gulvliste, eller man har sat en lille liste på, men der er så ikke malet hele vejen ned. Men det er jo det mindste af det hele. Så er der et princippet med en til. Bare gult. Og som sagt, så kan man indrette et par værelser med skrå vægge op på første sal, hvis man har brug for mere plads. Og selvfølgelig bygge sig et gæstehus på 15 kvadratmeter, kan man altid gøre uden bygtilladelse, og man kan jo også indrette så meget i laderne, man nu har lyst til. Der er en del, der skal gøres, som man kan se, men prisen er også derefter. Men kan man gøre lidt selv, så behøver det ikke blive så frygteligt kostbart, og så har man en rigtig fed trælænget ødegård,
fra enden af Sidevej til Skovvej og stadigvæk kun 85 km fra Helsingborg. Men se også det udvendige filmklip og alle billederne selvfølgelig.